Nu vil jeg lige skrive de to andre formler op, for at finde arealet af en vilkårlig trekant, som vi så skal bruge senere hen til at finde sinusrelationen. Og først så skriver vi selvfølgelig lige det vi kom frem til sidst. Og 10 var lige med 1 halv gange B gange C. Så er det med 1 halv gange A gange C gange sinus. Og så allersidst 1 halv gange A gange B gange sinus C. Og det vi så skal gøre nu, det er, at vi skal bruge ligheden af de her tre til at omskrive, ikke? Og det vi bare lige skal have i tankerne, det er, at nu da der er en trekant, vi har at gøre med, så må vi gerne dele med længden af de enkelte sider, fordi enkelte siderne er 0. Ellers vil selve trekanten kollapse. Og så vi må gerne dele på siderne. Sådan her. Hvor vi så deler den op i 1/2 gange A gange B gange C. Så længe vi bare gør det andet steder. Så gør vi lige op herovre. C. Så 1/2 gange A gange B gange C. Og efter at have gjort det vi bare skal gøre, så skal vi bare lige se, hvilke ting, der for eksempel går ud med hinanden. Så synes jeg gerne det her. Så som vi kan se her, så går de halve ud hver alle steder. Den går ud, den går ud og den går ud. Og så kan vi så se, at vi har at B går ud med den, og C går ud med den her C. Og så herhen, der har vi A, der går ud, og C, der går ud. Og her der er det A og B, der går ud. Og det vi så bare kan komme frem til allersidst, det er, at sinus vinkel A, det her A, som står her, er lige med sinus B, og så der B, som hedder tilbage her. Og så sinus C er lige med det her C. Og så er det så, der er selveste sinusrelationen.